Hej, og velkommen til Natur med Bernhard. Nu er vi jo på jagt efter myreløven, men der var ikke nogen. Så på vej hen til den næste biotop, der finder vi faktisk nogle ret fede spind, og det er fra labyrint-edderkoppen. Jeg vil prøve at se, om jeg kan liste en ud, så vi lige kan se lidt nærmere på den. Så, jeg har fundet en ret fin eksemplar, der sidder hernede i sin trakt. Ja, det er sådan med labyrint-edderkopper, at de fanger deres bytte ude i den her flotte plade, de ligesom bygger af spind. Og så suser de ud, og så lammer de deres bytte, bam, med noget gift. Og det kan godt være, at det kræver nogle gange faktisk, før at byttet er død. Og når byttet er død, så trækker de den tilbage, og så trækker de byttet ned i deres trakt hernede, hvor at de fortærer det. Labyrint-edderkoppen, den er faktisk i familie med vores helt almindelige husedderkop, vi har derhjemme. Så det er en ret stor edderkoppeart. Derudover så er den faktisk rødlistet, og en edderkop, vi skal passe på. Jeg prøver at liste den lige så stille ud af sit hul her, og se om jeg kan få den over i den her bøtte her, så vi kan se lidt nærmere på den. For den er lidt sky, og den er ikke så nem lige at have med at gøre. Så jeg prøver at se, om jeg kan få den frem her. Se om ikke vi kan være heldige, at den er hernede i. Nej, det er den ikke. Den er smuttet, den der. Vi må se, om ikke vi kan finde en af de andre. Der er heldigvis en del af dem lige her i området her. Så nogle traktedderkopper, de er ikke særlig nemmere at fange, når de lever dernede i de der trakter. En labyrint-edderkop, der sidder nede med bagkroppen ud af... se, nu kommer han frem. Det kan være, den tror, at der kommer et bytte. Ja, se der. Ej, hvor er den fin. Der var helt hen ved min hånd der. Nu er den tilbage igen. Prøv at se, hvor hurtigt det går. Jeg vil ikke ret gerne fange dem, fordi jeg er bange for at komme til at ødelægge dem af, når man er nødt til at være sådan meget, meget hurtig, når man skal fange dem. Så det tør jeg ikke. Det vil være synd, når nu den er rødlistet. Jeg vil bare vise den. Jeg synes, det er en fantastisk smuk edderkop. Og den lever der nede i sit bitte hul. Nu har den vendt sig om. Måske kommer nu igen. Jeg kan lige prøve at se, om vi kan lokke den lidt. Så den tror, der kommer et bytte. Nej. Den har lugtet lunden. Nej, den suser tilbage igen.